Hej med jer. I dag har jeg tænkt mig at vise, hvordan jeg vil bruge Essie's julekollektion, som hedder Lux Effects. Der er 5 lakker, og så er det faktisk så heldigt, at vi får lidt flere glitterlakker. De kommer i starten af næste år. Til de her effektlakker, der har jeg valgt at male en negl i hver, eller i forskellige farver. Jeg har taget Elf's Smoking Hot på lillefingeren, og jeg har brugt Appeal Force, London Grey på ringfingeren, Chanel's Mysterious på langfingeren, og Ivory Queen for Ciate på pegefingeren, og til sidst Nilens Jord, som har nummer 681. Jeg har tænkt mig at gøre det sådan, at den røde her bliver brugt på den hedder det den fra Essie? Nej, sluddervrøv, den fra Elf. Og jeg har tænkt mig at dubbe det på spidsen af neglen. Der forsvandt jeg lige ud af billedet der. Sådan så det ligger som en gradient. Lidt op ad neglen. Der er både små og store glitterstykker i, så den er rigtig fin. Og så er den rosa, hvis man ikke lige kan se det. Sådan der. Det var A Cut Above fra Essie og Elf nedenunder som baselakken. På London Grey fra Appeal 4 har jeg tænkt mig at bruge den Lux Effect, som hedder Set in Stones. Det er en sølvfarvet glitterlak, også med forskellige størrelser glitter. Du skal altid lige at ryste dem grundigt, især når du har med glitterlakkerne at gøre. Det kan blive noget værre juks. Den har jeg tænkt mig bare at lægge i en stribe ned langs midten af neglen her. De neglelakker, jeg har valgt at bruge som base, har ikke shimmer i sig, for undtagen den fra Ciate, Ivory Queen, som har guld perlemor, og det er derfor jeg har tænkt mig at vælge guld effektlakken til den. Sådan der, ned langs midten. Det giver en rigtig fin super shiny effekt at lægge den sådan en stribe ned langs midten af neglen. Og det var Set in Stones, som jeg lagde oven på London Grey fra Appeal 4. På Mysterious fra Chanel har jeg tænkt mig at bruge den, som er, perlemors. Det er sådan en meget, meget fin glitret perlemorslak, som hedder Pure Perfection. Nej, det gør den ikke. Purification hed den, undskyld. Og den har jeg tænkt mig at lægge på hele neglen, fordi det er sådan en forholdsvis stille effektlak, men den giver bare lige det der super perlemors look til
en af de lakker, som slet ikke har perlemor i sig. Sådan der kom den til at se ud. Og det var så altså Mysterious fra Chanel med Pure Purification. Pearlification måske? Det ligner altså et i. Jeg tror den hedder Pearlification. Pearlfiction. Bla bla bla. Pearlfiction hedder den nok. Jeg tror bare det er mig der ikke kan læse. Det beklager jeg altså. Oven på min pegefingernegl har jeg i forvejen Ciatis Ivory Queen. Og ovenpå vil jeg lægge denne her, As Gold As It Gets, fra Esti. Og den har jeg tænkt mig at, i stedet for at lægge sådan for neden og op ad neglen, så vil jeg lægge den ovenfra og ned. Den har sådan, den er sådan lidt, den har sådan nogle lidt flakes, som er sådan lidt forskellig størrelse. De fleste er forholdsvis små. Sådan der. Det var egentlig med vilje, jeg valgte en lys lak, men jeg tror ikke, det var noget heldigt valg i forhold til at kunne se det på kameraet. Men ja, det kan man nok se på billederne bagefter. Sådan der. Og så trækker det simpelthen bare ned. Ivory Queen med Gold As It Gets. Jeg synes, altså, hvis I har læst bloggen før, så ved I, at jeg er helt tosset med effektlakker. Og sådan en helt effektlak-kollektion, det er jo fantastisk. Jeg glæder mig så meget til at lege endnu mere med de her lakker. De kan alle sammen bruges alene, og så får man selvfølgelig et helt andet udtryk. Og som effektlak er de bare super fine. Så var der Nilens Jord på tommelfingeren. Det var 601. Og oven på den har jeg tænkt mig at bruge Stroke of Brilliance. Den er sådan blålig. Gråblå. Nej, den er ikke gråblå. Den er blå. Og meget, meget fin. Og til den har jeg tænkt mig at bruge sådan et stykke net. Det her, det kunne kameraet ikke så godt lide. Sådan der. Går det? Nej, det gør det ikke. Gider den da overhovedet ikke stille skarpt? Hvorfor gør den ikke det? Drillekamera. Sådan der. Det beklager jeg altså. Jeg har tænkt mig at lægge det oven på neglen. Og sådan lige holde det fast mod neglen. Og så tager jeg en lille, eller måske en lidt større dråbe i virkeligheden. Sådan der. På plastikpose. Ups. Og så tager jeg en svamp, som jeg har liggende hernede. Og så tager jeg bare svampen ned i lakken og dupper den på. Sådan der. Og så tager jeg nettet af. Dut.
Og så er der struktur i lakken. Det er der selvfølgelig alligevel, fordi det er glitterlak. Og lige nogle af de der glitter, der ikke helt vil ligge ned. Sådan der. Det er ikke meget, men det er lidt, og jeg synes det ser super skægt ud. Det får sådan lidt snake eller slangeskins effekt, og det synes jeg er skægt. Så det var bare nogle forslag til, hvordan man kan bruge det. På tommelfingeren så blev det altså Stroke of Brilliance, og nedenunder var det Nemesis jord. Det var lige en gennemgang af, hvordan man kan bruge dem. Man kan bruge dem på alle mulige andre måder, og så skal man huske, at det er en god idé at lige give dem et lag overlak, fordi det bliver altid rigtig vellægget, når man bruger overlak, især oven på glitter. Så tak for nu. Jeg håber, at du har lyst til at se med en anden gang. Ha' det godt. Hej hej.